Hej YouTube. Undskyld, der skete desværre en fejl. Ja. Så I kan bare se den her. Og nu er det her. Ja, lad os gå. Ja, vi har tænkt os at finde en rigtig episk sted. Hey, dit båd er derovre. Skal vi over hen? Nej. Og du har lavet en eller der. Grunden til, at vi kom så langt, det er på grund af, at der skete noget med vores optageprogram. Fraps. Det duer ikke så godt. Og forresten... Ja, Hvor skal vi hen den der? Ja, så er den ned. Bare lad båden gå i stykker. Ja. Skal det være du selv, vi laver? Ej, vi skal sgu ikke lave det. Nå, har vi gjort før, men det gider vi ikke. Ui. Hey, der er form, vi kan lave en seng. Så kan vi sove til, der er dag igen. Det er godt. Undskyld, det lækker sådan YouTube. Vi vil se på forbedringer til det. Snart som muligt. Hey, har du en jern eller noget, som vi kan klippe på? Det er synd at dræbe de små dyr. Harmløse. Nu kan vi lave en seng. Nej, lige... vi kan lave 2 senge. Jeg skal... Det er mit form. Jeg er skyld. Undskyld, YouTube. Det lægger helt vildt. Prøv at se den her lag, der sker. Undskyld, YouTube. Tag det lidt med ro. Hvad griner du? Snakker som tid. Mig snakker til YouTube. Vi har nok den seng. Hvor mange ting? 1. Jeg er i gang med at lave den derovre. Det er sandt. Vi har lavet noget med. Ja. Jeg kan se det, Google. Yes. YouTube, jeg håber ikke lige hvis video, vi først lige startede, og ja, vi er blevet meget inspireret af Alex og Emil, og så synes vi, det ser rigtig sjovt ud, så vi har fundet. Så, ja. Vi har ikke lige de helt rigtige programmer, men det lever vi med. Ja, hvor er du henne? Jeg er nede sådan En rolle? Ja, jeg falder Det er med. godt. Noget. Nej, ikke der. Der. Ja. Var det i gang med at finde noget til min telefon? Ja, det er godt. Money. Vil du sige, det var anden episode? Nej. Okay, ja, det er start. Men vi må bare sørge for, at vi ikke finder overtid. Ja. Min computer er heller ikke særlig stor. YouTube. Nej. Wow. Ikke særlig mange. 5 stykker. Ikke særlig mange. Nej, 9 stykker. Ja, det er pænt stort. Og så bare lidt over, så der. Ja. Bare sådan sige, det er hyggeligt ud. Vi lægger mange videoer ud. Ja, om fredagen, der plejer vi altid at sove sammen. Ja. Husk at give like i videoen. Og skriv nogle kommentarer, om I synes, vi skal gøre noget bedre, eller sådan. Ja, hvis vi nu skal sørge for eller vi skal vise en mod, eller et eller andet. Ja. Jeg synes egentlig, det er godt at bruge mods til Minecraft. Ja, jeg synes, det er... Nogle er sjove, for eksempel. X-ray. Ikke X-ray, det er mere sådan... For eksempel, Playzone, det var det. Det er ikke lige helt, men... Måske Powercraft, hvor der er sådan nogle ting, der er vist dig. Det betyder. Hvad skal gulvet være lavet op af? Hvad? Vi har flyttet lige døren et andet sted. Jeg har ikke engang sat nogen her. Nej, det er bare der.
Jeg begynder at sætte planks i gulvet. Hvor højt skal muren være? Det er bare fint nok. Det er fint. Nå, men skal vi sige, det var første episode. Nej, anden Når vi episode. lige har lavet gulvet. Ja, når vi lige har lavet det. Hvorfor får du ikke dit skov? En skov. Jeg har mange jo. Hvad for en slags plank du laver det? Den har jeg, som jeg sat. Okay. Det er også det, du har. Jeg kan forskellige på plads. Måske kan man også forskellige. Det er jo ikke den her røde her. Okay. Det er ikke den. Det vil altså sige, at du sådan laver nogle spiller og sådan noget. Ja, det kan vi se på. Ja. Og hvis jeg også selv tænker at lave sådan lidt efter Addiction, så er I meget velkommen til at give os noget i vores kanal. Så vil vi meget gerne se det. Ja. Så. Ja. Ses YouTube. Nej, vi skal lige... Sag. Nej, jeg har ikke nok sten. Det har jeg. Nej. Nå. Men det var hyggeligt at vise jer en video. Episode 2. Kommer du ind i huset? Nej. Okay. Men YouTube, det var hyggeligt, og I må undskylde, når jeg går ned, og så går ned, det på grund af, at jeg ikke rigtig kan klikke på. Ja. Vi ses YouTube!